Hej så, velkommen til. Mit navn er DG, og velkommen til den her video. Det, du sidder og kigger på lige nu, det er vores kæmpe kreative byggeri, vores bykort. Og nu tænker du sikkert, hvorfor sidder vi og kigger på det? Det er simpelthen, fordi der er så mange mennesker, der har efterspurgt den her serie her. Så vi bringer den tilbage. Så hvis du er en af dem, der har efterspurgt den her serie, og bare synes, det er mega fedt, at den kommer tilbage, så husk endelig at smack that like button. Giv videoen et kæmpe like. Det sætter vi alle sammen mega, mega pris på. Men vi skal jo selvfølgelig bruge en masse forslag fra alle jer fantastiske mennesker, der sidder og ser de her videoer. I skal simpelthen gøre det, at I nede i kommentarfeltet ned under videoen, der skriver I et forslag til en ting, vi skal bygge. Det kan være en hjemme, det kan være et hotel, det kan være hvad som helst. Alle forslag er velkomne. Og er det dit forslag, jeg vælger at bygge og fremvise herinde på serveren, så husk, du kommer op på skærmen, du får en lille shoutout i videoen. Så det er bare med at finde en masse kreative forslag, fyr dem af nede i kommentarfeltet. Husk at like videoen for helvede, det er vigtigt, det er vigtigt, det er vigtigt. Og så ellers bare give gas og længe tilbage og nyde alle de her lækre kreationer, vi kommer til at lave herinde. Det er også lidt vigtigt at pointere det her med, at nogle af de her kreationer, vi kommer til at bygge herinde, de kan være store, så det kan være nogle ting, der tager lidt længere tid at bygge, og derfor kommer der til at gå lidt tid imellem hver video, så er det altså også noget, vi kan komme til at streame på et senere tidspunkt. Og hvis du ikke har followet kanalen, altså trykket sub på kanalen her, så gør det endelig. Tryk også på klokken, fordi så får du besked lige så snart jeg går live her på YouTube. Så misser du ikke nogen streams. Men jeg håber, at I har nydt denne her lille update på den her serie her, som der er rigtig mange, der har efterspurgt, og vi nu endelig tager hul på igen. Vi kører på samme kort, vi fortsætter med nye tilbygninger her i byen. Det bliver mega awesome, dejligt, fantastisk, super genialt, drengerøvsagtigt på den helt rigtige måde. Så jeg håber i hvert fald, at I vil kigge med fremover her på kanalen til en masse lækre, nye, fantastiske designs. Mit navn er DG. Jeg håber, I har nydt den her lille update-video på den her serie, som vi igen tager hul på. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I kigger med i fremtiden på en ny kommende video. Til vi ses på grillen, kan I have det så fantastisk. I er simpelthen for awesome. Vi ses meget snart. Hej hej.